Velkommen til Easy to Smoke. Jeg vil nu demonstrere E-Taste VTR. Kommer i en rigtig flot æske og er pakket således. Her har vi endnu et kvalitetsprodukt fra Innoking. Det er en E-Taste VTR i en virkelig pæn indpakning. Som I kan se her, så kan man tage, den er sat på med en iClear 30S. Den kan man skrue af. Sådan, så har man den sådan her. Og der medfølger teleskop, som man kan sætte i her. Det er jo frit valg, om man vil bruge den. Og der kan man så igen sætte ovenpå her. Så ser den sådan ud. Man kan også vælge at sætte en JTH2 på. Eller for den sags skyld en iClear 16 Dual eller Single. Jeg sætter lige iClear 16 eller iClear 30S. Det er den, hvor vægerne er gemt væk herinde bagved i et rør. Hvis man skal have et batteri, skal man åbne her. Og der kan man, batteri medfølger ikke, så man skal ind under tilbehør, under batterier og købe sådan en her. Jeg kan også lige sige, at der medfølger en manual på dansk. Det var den præsentation, og tak for den her gang, og vi ses snart igen. Hej. Ja, så er der mulighed for at se andre videoer. Vi har nogle videoer hernede, som lidt er tilsvarende de produkter, du allerede har fået demonstreret. Så vælg en af de 3 videoer, du kan se hernede for neden. Du skal bare klikke, og herinde til venstre, der kan du få lov at abonnere på vores YouTube-kanal. Så vil du altid kunne se, når der er, vi uploader en ny video, hvor vi demonstrerer nogle af vores nye produkter. Ha' en god dag, og tak fordi du kiggede med. Hej!